Hej og velkommen til. Den her video vil vise, hvordan man laver risengrød. Nu er det ved at være koldt, og så er det jo typisk, at man begynder at tænke på det, også som julen stille og roligt nærmer sig. Tag dine bærvarer med ud i køkkenet, hvis du har sådan en. Det gør det lidt nemmere, når vi gennemgår den her video. Den version af risengrøden, som vi laver, det er den, som jeg har set mine forældre lave i mange år, med en ganske almindelig gryde og en liter mælk, en fjerdedel deciliter af grødris og så en halv teskefuld med salt. Det er meget nemt og meget enkelt. Så vi gennemgår det stille og roligt, trin for trin, og så er det bare med at følge med. Først skal der noget mælk i gryden, der er 1 liter. Her har jeg valgt at bruge minimælk, men du kan selvfølgelig også bruge nogle andre mælketyper. Sødmælk vil give noget mere fylde og noget mere fedt i risengrøden. Varm den stille og roligt op, ikke for meget power på blusset, fordi så brænder den på ned i bunden. Så stille og roligt. Når mælken koger, så kommer du en halv teskefuld salt i, og bagefter risene. Nu når risen er kommet i, skal du lige få det op og koge. Sørg for at gøre det stille og roligt, ikke for meget gang i blusset, fordi så brænder det på. Og selvfølgelig sørg for at røre rigtig godt rundt undervejs. Nu hvor risen og mælken sådan så småt er begyndt at simre lidt, så sørg for at røre godt rundt. Og nu skal det have cirka 50 minutter. Sørg for at røre rigtig godt undervejs, og så ofte som overhovedet muligt. Det skal simre, og får det for meget power, ja, så er det, at det begynder at brænde på. Og når mælk det først er brændt på, så giver det en rigtig grim smag til risengrøden. Efter et kvarters tid, hvor det har fået lov til at simre lidt, har risene opsugt lidt af mælken, og de er blevet lidt tykkere i det. Efter risene har simret i en god halv times tid, så begynder det mere og mere at ligne risengrød. Og efter en 50 minutters tid, så er grøden ved at være mere fast i det, og så er den ved at være klar. Så er risengrøden ved at være færdig. Den har nu fået cirka en 50 minutters tid. Og det sidste, der lige mangler, det er, at der skal selvfølgelig noget kanelsukker på toppen. Og 2 teske med støbt kanel, 4 spiseske med almindelig sukker. Og så skal det bare lige røres lidt rundt, og så er det klar til at komme på toppen. Sådan. Så en god gang risengrød. En tallerken. Drys lidt kanelsukker over. Så. Og selvfølgelig en klat med smør på toppen. Sådan. Så er der kun tilbage at sætte tænderne i det. Så velbekomme.